Og John, er du lige en svisker og tænde for musikken? Ja. Og værsgo, Kuno. Tak. Nå. Velkommen her til Palles gavebod. Her ser du et lille udsnit af vores bøger. De koster 100 kroner stykke, og du kan bare sætte pengene ind på kontonummer 82 30 Nej, 8 9. du har bare totalt misforstået konceptet. Det koster ikke noget. Det er jo Palles gavebod. Nå, jamen, så de er bare pisse gratis, eller hvad? Ja, og du kan også få film og spil. Og du kan også få musik. Du kan også få musik. Du kan også få musik. Og det koster ikke noget. Ej, nu må I kraftedeme holde op. Hvordan fanden har I tænkt jer, at den der bæk skal kulle rundt, når I bare vil give det hele væk? Hej! Forklar mig lige det, gør. Hej til alle, jeg kender! Det er mig en kæmpe gåde. Hej! Og gider du godt lige lade være med det der? Jamen, det er da fordi, at det er sådan, at landet ligger sådan, Det er fordi Palle har opkøbt alle bibliotekerne og slået dem sammen til en stor fælles gavebod, hvor man kan få alt på et sted. Ikke, Palle? Er det ikke også rigtigt, Palle? Simpelthen både stange ål og taporejefangst, som man siger. Palle, er det mig nu? Ja. Okay. Ja, det er rigtigt, ja. Og her er alt, hvad hjertet begærer. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Det er nemlig sådan, det hænger sammen. Ja, og velkommen til, og her ser du så os, der arbejder her i Palles gavebod. Jeg hedder for eksempel Randi, og her har vi så Lotte. Au! Hov, nej, undskyld. Jeg hedder Ophelia! Med PH! Ej, kan vi lige tage den en gang til? For helvede, mand.